Okay. Det foregår jo på sådan noget, bliver tit aftalt, når man ser på et versus. Og min gode ven og mig, vi sad jo en aften, hvor vi sad og fået lidt rødvin og hyggede os, så snakkede vi om, det kunne være sjovt at lave noget, andre ikke har lavet. Og så endte det med, at vi aftalte, der klokken 2 om natten, at hvis han skaffede motoren, så skulle jeg nok den der skide motorcykel. Så gik der en måned, så ringede de ned i firmaet og siger, at der holder en lastbil hjemme med en palle med en motor på. Så måtte jeg skynde mig at køre hjem og se, hvad det var for noget. Så var det så Michael, der var ude og købe en Ferrari 355 motor. Og så blev den så kørt ned i kælderen. Og så måtte jeg i gang med at bygge den der motorcykel. Den 10. april i år, der fik jeg nummerplade på. Der fik jeg den typegodkendt og var til syn og betalte afgift og hente nummerpladerne. Og der var det så gået 10 år siden, vi fik motorcykel. Så det var en sej proces at komme i gang med at finde nogen, der kunne hjælpe, som var seriøs og kunne det håndværk, det skulle til, så vi kunne komme videre. Det er rigtig fint at køre på. Nu sammenligner jeg med en Boss, som også kører med B8 motorer. Og den her motor, den er noget lettere. Så det vil sige, at det bliver, den er rigtig fint at køre på. Jo, men altså, nu var det sådan stille, var beregnet til en V8 motor. Så og jeg havde undersøgt i forvejen med hensyn med at måle alt det der med det der Bosser-stil, at det kunne være en V8 motor i. Og så havde jeg en gearkasse fra en Bosser også. Så opgaven gik så ud på at bygge motor og gearkasse sammen og få den til at fungere sammen med en konverter. Og så fordi det er jo en motor, det er jo en gearkasse uden kobling. Så det er sådan en konverter som kobling, som amerikanere biler kører med. Det skulle vi have bygget sammen med en italiensk motor. Og ham, Dan Sunesen, som hjalp mig med at få tingene bygget sammen, han bygger racerbiler, Aquilia racerbiler. Så han har jo forstand på det med at bygge ting sammen. Så det var hans opgave at bygge de ting sammen, så det fungerede. Normalt så ville man jo sætte køleren hen foran motorcyklen for at få optimal køl. Men jeg synes bare, det passer ikke til en italiensk motorcykel. Og hvis du ser italienske biler, så er det nogen, for eksempel Lamborghini, de har jo to køler, en i hver side. Så tænker jeg, det må også kunne lade sig gøre at lave en motorcykel med to køler, uden jeg har forstand på det. Men så kontaktede jeg så næsten kølefabrik op i Bosses. Og de var nede og kigge på det, og de sagde, at det kunne godt lade sig gøre. Så lavede jeg nogle skabeloner, nogle helt præcise skabeloner i træ, som jeg afleverede derop. Og så kunne de sgu ind og beregne køleeffekten. Og de beregnede så køleeffekten og sagde, at den burde være god nok. Og I kan se i dag, når jeg kører på den, allerede inden vi tog ud og kører på den, der havde vi programmeret den sådan, at blæserne de startede ved 91 grader. Og når jeg kører på landevejen, så ligger temperaturen på 88, 89 grader, 90. Det er meget, altså når jeg kører på landevejen, så starter blæserne. Det er kun, når jeg kører i byen, at blæserne starter. Så det kunne ikke være ramt bedre. Så cadeau til næste kølefabrik. Du er nødt til at have sådan en ekspressionsbeholder, når du kører med køleren, ikke også? Jeg kunne ikke have ekspressionsbeholderen siddende på køleren. Det ville være grimt. Så vi bygger den beholder her, som sidder 10 cm over kølerne. Og udluften, den har vi så forstillet. Den kører op i ekspressionsbeholderen. Det fungerer rigtig godt. Og så har vi herinde, der har vi så benzintank. Her har vi så udluftning. Det er det højeste punkt i kølesystemet, det er her, som så går op i ekspressionsbeholderen. Her har vi så benzintank, som er under sædet.
Og der har vi den rigtige placering vægtmæssigt. Det er under sædet. Og så batteriet til motoren ligger ind under motoren. Så vi har batteriet længst nede. Så vi har gjort alt, hvad vi kunne for os at få sænket vægten på cyklen så langt ned som overhovedet muligt. Og hvad er vægten så ind på? Den er ind på tørvægt omkring 460 kilo. Jo, men jeg kalder den for, det er motoren fra en Ferrari 355, så jeg valgte at kalde den for F355. Og med hensyn til Ferrari, jamen altså, det var en af mine gode venner har en Ferrari. Og han sendte billederne ned til Ferrari-fabrikken i Italien. Og så skrev de tilbage, tak for billederne. Og så skrev de, fantastico. Så det må da være en lille rød klap. De udtaler sig om designet, og det er en flot cykel. Men ellers har jeg ikke været i kontakt med dem.